Nu ved I det, at jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så det må I endelig huske at gøre hver dag, at like alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Og det gælder også Anne Mette, Bunde og Lene. Så nu ved I det. Så I skal huske at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg bliver utrolig glad, hvis I liker dem. Ikke også? Så nu ved I det. Så I skal huske at like dem hver dag ude på min YouTube. Så bliver jeg meget glad. Så det må I endelig huske. Så I skal være søde hver dag og like dem alle sammen.